Hej, jeg er René fra Elite Energy Saving, og i den her video der skal vi fortælle lidt om grundlæggende varmepumpeteori. I den her video vil jeg snakke lidt om forståelsen af varmepumpen og grundlæggende køleteknik. Alle systemer med kompressorer eller kompressorteknologier virker efter det her. Det kan være sådan noget som varmepumper, kølemaskiner, køleskabe, fryser og trykluftkompressorer. Trykluftkompressorer der er faktisk ikke ret mange, der er klar over, man også kan beskrive i forhold til et log-pH-diagram. Log-pH-diagram det er grundlaget for al køleteknik. Det ser sådan her ud, og op ad den lodrette akse, der har vi trykket. Trykket det er logaritmisk, det er derfor det hedder log P og så H. H det står for entalpien, det er det vi har på den vandrette akse, og det beskriver den totale energi per kilo kølemiddel. Hvis man følger den røde linje her, så er der 40 grader på hele linjen. Den går i en krum fra højre op til 40 grader, og så det vandrette stykke, der også er 40, og så lodret ud. Oppe i toppen af den kurve her, der har vi det, der hedder det kritiske punkt. Til venstre for det kritiske punkt på den blå linje, eller til venstre for den blå linje, der har vi væske. Til højre på den her blå linje, der har vi gas. Imellem de her to blå linjer, der har vi en blanding af gas og væske. Den lille linje, eller de lille linjer, der går op her, det er den ideelle kompressionslinje. Det var, hvis kompressoren ikke havde tab, så ville den se sådan der ud. Kølegrisen, den består af en kompressor. Kompressoren den hæver trykket fra et niveau og op til et andet niveau. Der er en kondensator. Kondensatoren kan se ud på forskellige måder. Bagsiden af jeres køleskab, det er den, der er ved at blive støvet af. Det kan også være en pladeveksler, og det kan være alle mulige andre udformninger. Så har vi ekspansionsventilen, den sænker trykket. Den går fra det tryk, som kompressoren lavt, og ned til et lavere tryk. Fordamperen, der fordamper vi kølemiddel. Vi tager noget energi enten fra luft, hvis det er en vandvarmepumpe, eller det kan også være igennem en pladeveksel. Så hele kølekredsen ser sådan her ud. COP og effekt. Hvis skalaen i bunden er lineær, og alle tallene er der, og det kan I se, det er den her, så kan man bruge en lineal for at finde de forskellige forhold. Kompressoren kan vi aflæse, den bruger fra 647 kJ per kilogram til 582 kJ per kilogram, det vil sige 65 kJ per kilogram. Hvis vi gør det med linealen, så er det 5,8 cm. Varmgassen, det er kompressoren trykker temperaturen op til en relativt høj temperatur, højere end kondenseringstemperaturen, og der er et energiindhold på 647 kJ minus 613 kJ, det vil sige 34 kJ per kilogram. Og igen, vi kan tage linealen og lægge på, og så kan vi se, at det udgør i det her tilfælde ca. 50% af kompressoreffekten. Hvor meget varme får vi så ud af varmepumpen? Kondensatoren den afgiver 647 kJ per kilogram minus 299 kJ per kilogram, det vil sige 348 kJ per kilogram. Og igen, hvis vi tager linealen, så er der 31 cm, og vi har proppet 5,8 cm ind i den, det vil sige 5,34 vil COP'en være. Hvis vi gør det på matematisk, så kan vi se, at det er 348 kJ divideret med de 65 kJ kompressoren brugte, det er 5,33. Og vi kan se, at tallet er cirka det samme. Og det er det, der kaldes varme-COP'en. Kølekredsen, et lille stykke, der ligger herude, og det er meget lille, det hedder underkøl. Her skal det være på væskeform, for ellers så virker ekspansionsventilen ikke. Ekspansionsventilen har et lille hul, og hvis det er gas, der kommer igennem, så kan der simpelthen ikke komme nok gas igennem, så det skal være væske. Underkøl, det er meget lille tal, det er 305 minus 299 kJ per kilogram, det vil sige 6 kJ eller ca. 10% af den kompressoreffekt, vi har brugt. Fordamperen, den køler, og fordamperen, det er den nederste linje, den køler 582 minus 299 kJ per kilogram, det er 283 kJ per kilogram. Hvis vi dividerer med kompressoreffekten, så får vi køle-COP'en. Så de 283 divideret med 65 kJ per kilogram, det er 4,35. Køle-COP'en, den er altid en lavere end varme-COP'en, fordi forskellen det er kompressoreffekten, som vi dividerer med. Overhedning, det er det lille stykke, der er vist hernede, og det beskytter kompressoren. Vi må ikke få væske i kompressoren, så går den i stykker. Så for at være sikker på, at der ikke kommer væske, så sørger vi for, at gassen bliver lidt for varm. Her i det her tilfælde har vi 5 graders overhedning, og det giver så 582 kJ minus 573 kJ, det vil sige 9 kJ per kilogram. Hvis vi overheder for meget, så betyder det, at vi skal sænke fordampertemperaturen, for ellers så har vi ikke de rigtige temperaturer til at kan fordampe det kølemiddel, vi har. Hvad begrænser og slider en kompressor? Jo mere en kompressor skal optage effekt, desto belaster vi den. Effektoptaget er en kombination af trykstigningen og massestrømmen gennem kølekredsen. Hvis massestrømmen bliver for stor i forhold til rørdimensionerne, kan der i teorien opstå strømningskorrosion i kølerøren. Det bør ikke opstå i virkeligheden, der bør det være dimensioneret korrekt.